Hej og velkommen til en video fra den danske prisen, hvor vi hygger og laver sjov. Og der vil være et link til Jakobs kanal og et link til Magnus kanal. Jeg ved ikke om Frederik... Ja, det kommer der. Jeg ved ikke om Frederik han har en kanal. Okay. Men lad os formine lidt. Det er nok noget af det eneste, vi kommer til at lave i den her video. Ja, det har jeg fundet ud af. Eller jeg kan ikke finde ud af, hvordan man uploader, men jeg fandt ud af, hvor man går det ind og sådan noget, men det kan jeg få lidt hjælp til efter videoen. Nej. Fuck dig. Nej, han har et subs. Ja, han har en sub, fordi det var mig, der subs. Jeg skal også lige ind og abonnere til Magnus'. Der er Victors. Nej, fucking lort. Det kan jeg ikke, jeg har ikke webcam. Ja. Spørger sig på. Så skal jeg sidde med webcam og hyggesnakke. Nå, jeg så bare Dias bukser falde ned i hovedet på mig. Du kan også gøre det på Twitter og sådan noget. Den er uploadet 2%, det er også meget. Magnus, skulle du have din... Jakob, skulle du have din pickaxe? Kom til op i. Ja, lige... Hvor er du? Og syng lige røv. I will start my fuck. Nej. Nej, der er en, der skylder mig en super plus pickaxe. Der er bare en, der skylder mig en, det ved jeg da. Det var fordi, at han sagde til mig, hvis du klarer den der parkour, så får du en. Og så klarer jeg parkouren, og så får jeg den ikke. Så er den også flot. Ham her.
Magnus, kunne du ikke huske ham der Gustav? Ham der, som der kom med på mit plot. Ham der, som griefede det først. Fuck, han var dum. Det var fordi, at vi var over mine. Vi var over mine, og så når vi kom tilbage, så en gang med at grief mit plot. Fordi at han sagde, at han ville give mig, en super pickaxe. Nej, han gav mig ikke. Hvad? Okay, jeg skal lige ned med ham. Jeg kommer. Kommer igen. Jo.